Den 21. september forlod vi Randers Banegård og drog mod Barcelona. Vores rejse forløb uden problemer, og vi ankom til tiden på vores hostel. Vores ankomst til Barcelona startede med en fantastisk udsigt over byen. Modernistarkitekturen i bydelen Eksample var meget anderledes end hvad man plejer at omgås. Casa Batlló og La Pradera var imponerende, men ingenting i forhold til La Sagrada Familia. Størrelsen på kirken var nok til at forbløffe en, især når man tænker på, hvor meget der mangler at blive bygget. Intet under, at Gaudi rundede sig selv over den. Mies van der Rohes pavillon bragte også en arkitektonisk oplevelse. Forskellen på pavillonen og vores skole er ret vild, når man tænker over, at de er bygget kort tid efter hinanden. Lidt væk fra pavillonen ved Montjuïc oplevede vi flotte, restituerede bygninger. Det samme sted lagde rammen til en spektakulær fyrværkeriforestilling den sidste aften. For uden alle de ting, vi oplevede, gik vi. Og vi gik. Og vi gik. Og vi gik. Vi fik spist på den lækre mad og drikke. Tapasbuffeten på Ramlanden var klart vores favorit. Morgenmaden på hosten var dog bedre set. Nattelivet blev overraskende nok også på kulturelle oplevelser. Sangria blev nødt i store mængder, og nye mennesker blev mødt og udvekslede gode idéer, gode tanker med. På trods af de sjoveste basser om natten, var vi meget velmødte om morgenen. Nogle bedre end andre.